Kære Altså for 7, så er det nu. Flere af vores kammerater har betalt en høj pris. Et eller andet sted er det et karrieretræk. Et andet sted er det ren og skær spænding. Jeg har ikke personligt valgt på noget politisk grundlag eller flere måneders forbløsning af spænding. Det ville være skidehamrende ærgerligt at komme hjem uden benet, for eksempel. Ikke? Men igen, altså, man kan lave masser af ting uden benet. Det er så rigtig meget. Vi ser ikke det der, i hvert fald, der er fucked up det. Kommer op, så lå det bare fire stykker af rattet derovre. Jeg kom ned med den holdning, at krig koster også civiltab. Men da det så endelig skete for mig, så var det lige pludselig noget helt andet. Altså, kan man virkelig leve ind i sådan en lille lukket verden, så det der, du ser i TV-avisen hver dag med tusinder af mennesker, der dør hele tiden, så kan det ikke røre mig, at der dør en pige hernede. Lad os i respekt minde vores tre kammerater. Øjensynligt er der nogen, der har ringet hjem og fortalt, at vi har likvideret sårede talibanere. Er der nogen, der mener, det er det, vi har gjort? Vi har pligt til at fortsætte ufortøvet, når nationen nu engang har udstukket den politiske linje, som den har. Ikke det hjælper en skid.